Hej, jeg vil lige lave en lille vejledningsvideo til, hvordan man henter de tekster, man har gemt i elevintra på skolen. Så er det sådan, at man kan hente dem hjem, eller hente dem ned derhjemmefra og skrive videre i dem. Det er mest brugt, når det er, hvis man har glemt sin USB-stik. Faktisk så slipper man jo på den her måde for at skal huske sit USB-stik, så egentlig så er det mest smart at have den her, for så ved man bare, at der er fri adgang til den altid. Først og fremmest så skal I skrive jeres login her. Der er nogle elever, der har lidt bøvl med at komme ind med den almindelige login heroppe. Men så kan I bare gå ned og så prøve Unilogin og gå den vej ind. Jeg kan gå ind på login her. Nå, det var så ikke lige meningen det skulle ske. Jeg har nok tastet den forkert kode. Vi prøver bare igen. Vi laver de her koder om hver måned, så nogle gange kommer man til at tage en gammel. Her, der kan I se 5. B. Test som fiktiv elev. Det er bare noget jeg har. Det er som lærer man har det. Når I kommer ind på selve elevintra, så er der herovre i den blå lodrette bjælke en hel masse menupunkter. I kan se der står forside, skolen, klassen og eleven. Eleven er interessant for os lige nu, for det er her I skal gå ind. Over i det hvide der så popper op her, der står der beskeder, min postkasse, samle mapper. Det er den vi skal gå ind i. Så kan I se der kommer 4 grå bjælker frem. Øverst på jeres her, der vil der stå private samlemapper, og lige nedenunder der vil der være et faneblad, ligesom hernede ved uge 44. Der står bare personlige mappe, og det er egentlig den I skal gå ind og bruge. Jeg kan ikke gå ind på den her, fordi mit ser simpelthen anderledes ud end elevernes gør. Men det er lige for at vise jer vejen ind til jeres. Jeg skal gå en anden vej lige om lidt for at vise jer, hvad der så er inde i private mapper. Men en anden ting, der er interessant her, det er hernede på det 3. bjælke, hvor I kan se, der står afleveringsmapper. Aflevering til lærer. Og i det nederste faneblad her, der står der jo computerspilshistorier. Her kan man gå ind og aflevere sin historie, når den er færdig. Så sparer vi en hel regnskov. Og jeg kan hurtigt få overblik over, hvem der har afleveret. Yes. Ja, jeg vil gå ind den anden vej og vise jer lige, hvad det er, der er inde i private mappe. Jeg går ind i klassen og samler mapper her. Sådan der vil jeres øverste bjælke se ud. Private samlemapper. I vil så ikke have hele striben hernede. Det er kun mig, der har det, fordi jeg er lærer. Men I vil have for eksempel her, ud fra Alexander kan man se, jamen, hans personlige mappe, I vil have et stykke. Når I klikker på den, kommer I ind til en mappe, der hedder portfolio. Og i den der er elevernes arbejdspapir, simpelthen. Den er lukket, så jeg kan ikke komme ind i Alexanders, simpelthen fordi at det er hans privat. Så det der er derinde i, det er der ikke andre, der sådan lige render rundt og roder i. I kan også se, der er en lille sort nøgle herover, at det her er faktisk låst. Ja, det er her I går ind, og så henter I bare, I klikker på filen, når I kommer ind, og så kommer den op på jeres skærm. Ja. Goodie.